Hej, jeg skal sige noget om den skriftlige prøve i dansk, og jeg tager udgangspunkt i den her oversigt over de 3 genrer, som I kan vælge mellem, nemlig den litterære artikel, kronikken og essayet. Og jeg vil starte med at sige noget sådan mere formelt, og repetere nogle af de ting, der står i den her genre-oversigt. Hvis vi starter med modtageren, så kan man sige, at I skal holde jer for øje, at I skriver til den litterært og almen kulturelt interesserede læser. Og hvad betyder det så? Det betyder blandt andet, at I ikke må henvise indforstået til det tekstmateriale og det stiloplæg, som I skriver ud fra. Der er altså ikke noget, der hedder, at I skriver i tekst 1 står der, eller noget i den stil. I skal præsentere teksten formelt, med forfatter, titel, trykkested, trykketid, første gang I nævner den, som om, at jeres læser ikke kender til, at I sidder også i gang med at skrive en stil, og har fået et stiloplæg, som I har foran jer. Så husk det. Så kan man også sige noget om henvisninger. Når I citerer, så skal I lave en henvisning med linjetal, hvis I skriver den litterære artikel. Hvis I vælger en af de 2 andre genrer, så skal I ikke gøre det. Så skal I bare, ligesom jeg nævnte ovenfor, præsentere teksten første gang I bruger den, og så skal I bare citere, uden at bruge linjetal. Så det er altså kun i den litterære artikel, at det er relevant. Noterapparatet er til gengæld aldrig relevant i nogle af de her 3 genrer. Det er kun i de store skriftlige opgaver, som SRU og SAP. I skal ikke bruge dem i jeres danske stile. Rubrikken eller overskriften, der skal I bruge opgavens titel, og det er altså ikke nødvendigvis titlen på den tekst, I skriver om. Det er der mange, der tager fejl af. I skal kigge i starten af stiloplægget, hvor I har oversigten og opgaveformuleringerne, og så skal I bruge den overskrift, der står der. Det er altså også jeres overskrift på opgaven. Så vil jeg også gerne vise jer sådan et ark med bedømmelseskriterier, fordi det er sådan et ark her, man sidder med foran sig, hvis man er censor. Og den har 3 kolonner: skriftlig fremstilling, besvarelse af opgaven og dansk faglig viden og metode. Og det er altså de 3, hvad kan man sige, kriterier, som tilsammen munder ud i den karakter, I ender med at få i den sidste ende. Og hvis vi starter med den skriftlige fremstilling, så kan man sige, at det handler om, hvor godt I mestrer det danske sprog, skriver I et korrekt og forståeligt og flydende dansk. Det er den ene af tingene. Derudover så handler det også om herover mestre I den genre, I nu har valgt at skrive. Altså genrebeherskelse. Ved I, hvad I skal gøre, når I har valgt at skrive en kronik, for eksempel. Så det er også i den her kolonne, det er ligesom det hører hjemme. Og så er det generelt formidlingsbevidsthed. Altså, er I bevidste om, hvad det er for en læser, I skriver til, jævnfør det, jeg sagde tidligere? Passer I på med at blive indforstået? I må heller ikke være for eksempel på fornavn med skribenten, hvad enten det så er en forfatter eller en skribent i en avis. Det er sådan en hvad kan man sige, formidlingsmæssig kode, som I skal vise, at I mestrer. Altså man henviser ikke til den, der har skrevet artiklen for eksempel med fornavn, man henviser enten med efternavn eller med det fulde navn. Sådan nogle ting skal I, det er også herover, det hører hjemme, kan man sige. Besvarelse af opgaven, det giver jo næsten sig selv. Kan man sige, gør I det, I får besked på i opgaven, og hvor grundigt gør I det? Altså, hvor meget kommer I dybden med jeres opgavebesvarelse? Det er det, I bliver bedømt på her, og der vil jeg bare sige, det er alfa og omega, at I før I afleverer opgaven, går tilbage, kigger på jeres opgaveformulering, går den minutiøst igennem og tjekker, har jeg nu svaret på det hele? Har jeg nu husket at inddrage alle de tekster, jeg er blevet bedt om at inddrage? Kommer jeg ind på alle de ting, jeg bliver bedt om at komme ind på? Fordi
ellers trækker det selvfølgelig ned i den her del af bedømmelsen. Det sidste, det er dansk faglig viden og metode. Og man kan sige, hvis man dansk faglig metode, hvis vi lige får en kort bemærkning, går tilbage til den her oversigt, så kan man sige, de første, det her op, der hedder fremstillingsformer, det er den måde, I ligesom arbejder på inden for de 3 genrer. I den litterære analyse, den litterære artikel, der skal I analysere, fortolke, perspektivere og dokumentere. Der er det ligesom det, der er i fokus, det I skal vise, at I mestre. I kronikken er det redegørelse, diskussion, argumentation, og i essayet er det afsøgning, undersøgelse, refleksion. Og det er alt sammen måder at arbejde danskfagligt på. Og det er blandt andet det, som I så bliver vurderet på herover. Kan I det? Kan I lave en god analyse og fortolkning, for eksempel hvis det er den litterære artikel, I vælger? Bruger I et danskfagligt begrebsapparat, når I gør det? Sådan nogle ting. Hvis vi så går over til den danskfaglige viden, så er det jo noget med, at de skal vise, at de har haft dansk i 3 år, og dermed har opnået en stor viden omkring forskellige ting i danskfaget. Det kan fx være litteraturhistorisk overblik, eller det kan være forskellige stilarter, måder at skrive på. Det kan være utrolig mange forskellige ting, men I skal vise, at I kan formå at inddrage de ting, I har lært i dansk på en meningsfuld måde i forhold til det materiale, I skal tage udgangspunkt i. Ja, altså som forberedelse til jeres opgave, så synes jeg, at I skal læse jeres gamle stile rigtig grundigt igennem. Og se på de kommentarer, I har fået til dem, og den feedback, I har fået. Se, er der nogle ting, der går igen, som I skal være meget opmærksom på. Det kan være det herovre, det kan være, der er nogle sproglige fejltyper, som I bliver ved med at lave for mange fejl i. Det kan være, at I har en tendens til at glemme dele af opgaven, eller det kan være, at I for eksempel, at der er nogle bestemte faglige begreber, I ikke har helt styr på, som I skal have tjekket op på inden eksamen. Sådan noget. Prøv at gøre klart, hvor er det jeres svagheder er, hvad er det, I skal have tjekket op på. Så er det også en god idé at få læst jeres genrepapirer grundigt igennem inden prøven. Sådan at I er helt fuldstændig up to date på, hvad det er, der er i fokus inden for de forskellige 3 genrer. Til selve prøven, så skal I have de relevante papirer med, ikke? Så I har jeres oversigter, jeres checklister, I skal måske have litteraturhistorie med, osv. Sådan I har det materiale, I ligesom får brug for undervejs. Og så vil jeg sige, brug god tid i starten på at læse stiloplægget igennem, og når I så har valgt det emne, I gerne vil have, så brug rigtig god tid, før I går i gang med at læse, på at sidde og læse tekstforlægget rigtig grundigt igennem. Tag noter, gør jer nogle tanker, sådan at de har noget, sådan at de har gjort et grundigt forarbejde. Og det samme faktisk til sidst, kan man sige, sæt god tid af til korrektur. Det kan ikke siges nok gange. Det kan betyde rigtig meget i forhold til den endelige karakter, om I faktisk får rettet de sproglige ting, der er ret, om I får god struktur på opgaven, om I simpelthen får den præsenteret, får jeres pointer præsenteret på den bedst mulige måde. Og det er ved at sidde og nørkle med at læse opgaven igennem mange gange kritisk. Og det skal I sætte god tid af til sidst til. Ja, det tror jeg var, hvad jeg vil sige. Held og lykke.